Vi har nogle politikker, som prøver at beskrive noget omkring, hvordan vi tænker frivillighed. Det her med, som jeg sagde tidligere, at frivillighed og inddragelse af civilsamfundet er en del af Skanderborgs DNA. Med at give et øjeblik og Nyby, der bliver vi konkrete. Den måde, jeg oplever Nyby-appen gør en forskel for mig i mit arbejde, det er, at jeg hurtigt kan få hjælp fra de frivillige, hvis jeg står med en ung, som har brug for en eller anden konkret opgave. Jeg kan hurtigere tænke de frivillige ind i mit arbejde, som jeg ikke kunne gøre før, hvor jeg skulle gå ud og søge nogle frivillige eller tage kontakt, og så ville det bare tage længere tid. Men egentlig ved at appen er lige der, så synes jeg, det er hurtigt at kunne få nogle frivillige, som hurtigt byder ind på opgaven. Jeg synes helt bestemt, at den app den er et rigtig godt redskab og simpelt redskab til at få fuldført den her opgave med kontakten imellem os og systemet og de unge. Nyby-appen gør det absolut noget enklere at være frivillig, vil jeg våge at sige, fordi at man netop har telefonen ved hånden, oftest i hvert fald, og så kan man jo tjekke, er der kommet noget nyt? Er der noget, jeg personligt kan finde ud af og kan hjælpe med? Er det i området, så er det meget hurtigt at sige, jeg vil gerne ind og sige ja til det, ikke? Og så kan man komme på. Den kommunale sektor rigtig gerne vil arbejde mere sammen med civilsamfundet. Hos Center for Digital Pædagogik, der har vi set det i mange andre sammenhænge, og vi har også set, at det har været svært for dem. Men med Nyby-appen, der bliver det ikke bare en database, man kan gå på opdagelse i, men der er det et værktøj, som gør det muligt for den enkelte medarbejder at få direkte kontakt til nogen, som allerede er blevet godkendt. Der er blevet lagt en ledelsesmæssig godkendelse ned over det her samarbejde. Så der er altså en større tryghed for medarbejderne i at lave de her kontakter. Det er jo en bevægelse, vi går i gang med det at arbejde mere med frivillighed ind i det professionelle. Fordi jeg synes, at frivillighed kan noget særligt. Det kan noget, som er anderledes end det professionelle kan. Og vice versa, så kan professionelle noget, som det frivillige ikke kan. Så det her med at give den enkelte unge en oplevelse af at blive mødt, set og hørt, der kan civilsamfundet noget, som vi ikke kan for det offentlige.